Hund med 4 ben. Okay, så skal du sige det her. 4 klovne. Nej, ikke klovne, det er femlinger. 5 femlinger. En ræve. En ræve med 5 tænder. En ræve med 5 tænder. 5 terninger. Femkant. 5-kant og et højhus. 5 etages hus. Og Hånd. 5 fingre. 6 farver. 6 søm. Uret viser 6. 6 benet bille. 6 kant. Og 6 sko. Så skal du sige dem her. Nej, du må sige det her, okay? Nej, det gider jeg ikke. Okay. Vil du sige det? Nej. 7-armet lysestage. 7 citroner. En 7-stjerne. 7 søsyge sømænd. Og der går 7 på en uge. Kan du sige, hvad det er for nogen? Mandag. Tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Søndag. Og 8-armet blæksprutte. 8 oste. Ja. 8 julede orm. Ja. What? 8 mus. Hvad er 8 Hvad? julede orm. Altså det er sådan et legetøj, som er en orm, og så har den 8 hjul. Altså jeg forstår ikke sådan en 8 hjul. What? 8 kant. 999.999.999.